Kaffebar! Hej og velkommen til min kanal. Jeg har været syg de sidste 4 dage eller sådan noget, og jeg er bare ved at være så træt af at sidde indenfor og kukkelure. Så på trods af hedeture og fryseture, og jeg skal komme efter dig, så har Ellen og jeg besluttet os for, at vi i dag tager på en lille tur. Fordi jeg kan jo lige så godt sidde i bussens sofa og være sløj, som jeg kan sidde indenfor i sofaen og være sløj. Så det er da meget hyggeligere at tage på tur. Så ja, det havde jeg tænkt mig, at vi skulle i dag, så vi tager det stille og roligt. Vi skal hygge os. Og det vi havde tænkt os, det var, at vi skulle kigge på nogle gårdbutikker og lidt vejboder, for at se, om vi kunne finde noget lækkert. Allan han stødt på en gårdbutik over ved Nibe, og der kunne man købe en masse lækkert kylling. Så ved man bare, når det er sådan nogle kylleryller, der har rendt rundt og bokket lukket i jorden, et godt økologisk sted, at de har det, haft et dejligt liv. Og det synes jeg også godt, man kan smage kødet, og jeg kan også godt lide at vide, at det dyr, man spiser, har haft det godt. Så der havde vi tænkt os, at vi skulle over. Så skal Allan have en rygsprøjt, fordi vores rygsprøjt er gået i stykker. Life on the countryside, my friends. Der er altid noget, der skal kigges til. Og så vil vi prøve at se, hvad vi ellers finder. Vejbrødder, vi ikke kender til. Det kan være, at vi kan finde nogle ærter, eller jordbær, kartofler, eller ja, forskellige dejlige, lækre ting. Der er også en gårdbutik ved Trano, som vi måske også tager et kig ind til. Men det gode ved i dag er, at vi tager tingene, som det kommer. Og jeg håber, at du vil være med på den her lille, hyggelige rejse. Lad os se, Allan er stor på skidsebærtræ. Åh, jeg elsker den mand. Det kunne have været sjovt, hvis der er nogen, der filmede det. Vores kirsebær, de blev modne og rigtig, rigtig lækre. Må jeg lige se alle de kirsebær der? Okay. Åh, oh, den der ser god ud. Tusind tak. Og vil du så ikke have den? Nej, tak. Tusind tak for det. Undskyld, at jeg fik jævet dig ned af træet, Allan. Jeg vil også bare lige vise, at vi har fået en gave. Fordi bussen lige har fødselsdag, så svigermoren har købt kort, så vi kan sidde og lege. Og så har jeg faktisk glemt, at bussen... Undskyld, Sandra. Bussen har jo fået en julegave, faktisk. Som vi også kan hoppe og hænge. Og det er den her uro. Og det skal jo være sådan, jeg forestiller mig, at når vi så står op om morgenen, så bliver vi vækket med sådan nogle regnbuefarver. Så den skal vi også hoppe og hænge et eller andet sted herinde. Men nu synes jeg, at vi skal køre, fordi jeg kan godt mærke, at der er en meget flot mand, der er utålmodig om foran. Er du klar, James? Yes. Lad os tage afsted på tur. Det er også som om, de bliver endnu bedre, når man ved, det er egen arv. Ja, det er også. Så vi er allerede ved den første tank, og jeg er allerede faldet skidt. Så lader han alene hente noget vand. Jeg har selvfølgelig glemt at få med. Det føles også ligesom om, at det skulle godt kunne finde på torden. Er det også til mig? Ja. Jeg kan mig selv vende, ja. Hvem var det, der dyttede? Er det en af vores abonnenter, der dyttede af os? Det kan godt være. Åh, den ser også bare dejligt kold ud. Det ser mega dejligt kold. Vil du ikke have noget af det? Nej, tak. Jeg filmede det. Filmede du det? Ja. Ellen. Selv vandflaskerne har næsehat på. Åh, det er godt. Tusind tak. I løbet af 2 sekunder. Så vi holder lige pause her ved noget, der hedder Akersund. Prøv at kigge. Rigtig hyggeligt. Jeg tror, at der er nogen fra Aarhus Universitet, der er ude at tage nogle prøver her. Kunne jeg se. Der holder en bil ved siden af os. De er smidt skoene. Det er høvligt. Der ligger lygstøv derovre. Det er rigtig fint.
Gud, at de tager prøver af. Det er så fint. Oh, så er det lige mig. Hvor god jeg var. Er den lukket? Det tror jeg ikke. Jeg har ikke. Okay. Prøv lige. Jeg kan ikke finde ud af det. Sådan. Alle skulle have en eller anden. Det var det, jeg sagde. Aarhus Universitet Biologisk Institut. Det er spændende at se, hvad der er, de skal tage prøver i det. Ja. Til batteri. Mm-hmm. Som er fri for at stoppe. Wow. Så kan det ukrudt bare komme ind derhjemme. Ja. Så er vi klar til at køre igen. Der var ikke lige nogen til at betjene lige nu, og dem der var til at betjene, de var ude at køre med kylling, så vi har lige sat os ind i bussen og venter her. Men det er så ligesom en lille træhus, det er rigtig, rigtig hyggeligt. Og så er der tre hunde. Det kan vi godt lide. Åh, de er nuts. Så jeg vil så bare lige her og vente. Og en lille hest. Kom nu. Nej. Nu er der kun to hunde. Du vil kigge lidt, hvis jeg kigger over og nyser deres hunde. Nej. Det er bare at sige, det kan jeg godt forstå, de meget søde. Så fik vi bestilt, og vi fik bestilt. Jeg kan ikke engang huske det. Hvad var det? Fire bryst med ben og skin, og to hele lår, og 1,58 kilo vinger på 234 kroner. Og så er det bare et dyr, der har haft det godt. Nu skal jeg lige ind og købe lidt mere. Fordi hans mor vil også gerne have. Jeg kan i hvert fald godt anbefale det her sted. Jeg har som sagt smagt kylling her fra før, og man kan virkelig bare smage det, jeg har haft det godt. Og det hedder Damgårdens Kylling. Det ligger ved Nibe. Kæmpe anbefale. Så nåede du det. Jeg nåede et overskil. Det var en idé. Så er der kylde. Ja, så tager vi videre til næste sted. Dengang vi kørte mod gården her, så vi lige en lille vejbåde, som så så hyggelig ud. Så det skal vi lige have kig på, hvad de har. Og så kører vi videre til en anden gårdbutik, vi ikke har været i. Som har noget grønt og noget frugt. Og det har de nok ikke. Det er nok kartofler og så.
Nej. Shit. Er det mobile pay? Så skal vi være der. Ej, hvor er det hyggeligt. Skal vi være der? Super. Så er der i honning også. Ej. Lækkert. Vil du prøve det? Det kan jeg godt tænke mig at prøve, når jeg er der. Det synes jeg, du skal så. Skal vi prøve det? Ja, og så er det. Ej, og så er der også blomster og sådan noget. Nej, hvor er det hyggeligt. Det kan jeg da godt forstå, at du er spændt på. Hvad, altså spiser man det bare sådan? Det ved jeg faktisk ikke. Ved du ikke, hvad man bruger det til? Nej. Ej, det glæder jeg mig til ærter i hvert fald. Gør vi det? Det gjorde vi. Så det er det tid. Åh, oh, hvor de dufter alle. Det her, det er penge. I skal næsten se, det er vildt. Så et stykke kylling her. Det her er et stykke bryst med skin for 35 kroner. 35 kroner? Når alle og jeg laver så et stykke her, så har vi aftensmad til 2 dage. Det er helt vildt. Og så er der en pose her med lår i. Det er 2 lår. 20 kroner. Kæmpe. Og som sagt, det der med hvid og kyllingen har haft det godt, det gør bare meget for mig personligt, synes jeg. Så ja, det skal I få i sådan. Okay, vi har lige fået at vide, at man kan bruge det her som tyggegummi, og man kan også selv presse honningen ud. Så nu har Allan prøvet, nu skal jeg suppe, fordi vi er stadig sølle. Jeg ved det ikke, jeg er ikke så god til honning, men nu prøver vi. Jeg ved altså ikke, om jeg tør. Ej, det er ligesom tyggegummi. Jeg plejer ikke at kunne lide honning, men det her det smager godt nok godt. Og så har vi lige fået at vide, at man kan bruge det til kæbehulebetændelse. Det skulle være godt. Mm. Er vi i gang, Allan? Ja. Så er vi nået til den dag, hvor vi vil over på den her gårdbutik i Tarno og hente kartofler, så vi kan få smagt noget af det kylling, vi har købt. Og derefter så skal vi ind og have en kop kaffe ved svigermor. Hun skal selvfølgelig også have hendes kylling, som vi også har med i dag. Jeg vil lige sige et kæmpe tak til Lars Trane, for du gav mig et super tak. Min første super tak. Det var virkelig, virkelig pænt af dig, og det sætter jeg virkelig, virkelig pris på. Må ikke, der bliver til en lille kop kaffe, så det er jeg i hvert fald rigtig taknemmelig for. Og så vil jeg bare sige tusind tak til alle jer nye, der har fundet vej her til kanalen. Hold da op, så ikke en stor bussi-familie, vi er blevet. Jeg er rigtig, rigtig taknemmelig for, at I gider at kigge med. Lad os tage afsted. Jeg snakker for meget. Og Allan, han står. Så vi må nok kalde os ud. Kom så med.
på daglig basis. Døj med det, Allan. Han drillede mig lige. Vi kørte ind i Terranum og sagde, jeg håber ikke, de har sådan en miljøzone herinde. Med hensyn til bus, ikke også? Så sad jeg sådan og tænkte, nej, her må vi nok ikke være så. Og så siger han, det er sådan noget, de har i området. Så sjov, Allan. Jeg blev helt nervøs. Du se, det er henne i den der båd der. Der er en derhenne nu. Ej, hvor hyggeligt, hvis der er en tofler. Prøv at se, kål er cool. Ej, genialt. Nogle nye kartofler. Det skal vi have. Vi ser, de har så dejligt løbhus også. Det var ikke lige til at filme, fordi der var så mange mennesker derinde. Men prøv at se, hvor hyggeligt det er. Jeg ved ikke, om man kan se det, men der er forskellige køleskaber og sådan noget. Hvor hyggeligt! Og der er overvågning, så de ved, at vi filmer. Kaffebar! Der er kaffebar! Det er virkelig genialt, det her. Jeg tog også lige sådan en her, fordi der står en masse borgerbutikker rundt omkring i Nordjylland. Her skal vi virkelig ud og have en kop kaffe på et tidspunkt. Nu begyndte det også at regne helt vildt. Men der var rigtig mange, eller der var nogen derinde, så jeg vil ikke lige filme. Men nu skal vi have en ærte. Vi har prøvet at lave en lille ærtetest. Er den lige så god som den sidste? De triller i hvert fald jævn godt. Lækkert mad til os her. Og nu tror jeg bare, jeg vil gå ind og nyde min dejlige mad. Og så vil jeg sige tusind tak, fordi at du så med i den her video. Jeg glæder mig til at tage dig med på næste eventyr, og håber selvfølgelig, at du vil komme tilbage til kanalen. Og hvis du ikke abonnerer, så husk at abonnere, og ring også gerne med den der lille klokke, så du får besked, når det er, vi tager på eventyr i bussen næste gang. Tak for dig. Tak fordi du så med. Kan du have det godt.